Hallo folkens, jeg vil gerne lave en lille video her omkring Zyprexa. Og Zyprexa, det er et antipsykotisk middel mod psykoser. Og det bruges også i skizofreni og manier. Og i nogle tilfælde depressioner. Man kan få det som smeltetabletter, pulver til injektionsvæske og tabletter. Og dosis afhænger af sygdommens eller sværhedsgrader. Og jeg har den her bevirkningsliste her fra minmedicin.dk. Og skal vi se her. Man kan få de forskellige doser. Og psykiateren fortæller dig jo ikke om, hvad der er i din medicin. Hvad der er der i din antipsykotisk medicin på psykiatriske afdelinger, eller ambulant behandling, eller når du får nogle piller ordineret. Men jeg fortæller her bivirkninger ved Zyprexa. Meget almindelig, over 10%. Det er vægtøgning og døsighed. Almindelig 1-10%. Øget appetit, kraftesløshed, mundtørhed, forstoppelse, leverpåvirkning, blodtryksfald, især hvis man rejser sig for hurtigt op, væskeophobning i kroppen, forhøjet mængde kolesterol i blodet, forhøjet mængde fedt i blodet, forhøjet sukkerniveau i blodet, sukker i urinen, motorisk uro, ufrivillige rykkende bevægelser, parkinsonisme, svimmelhed, hovedudslæt, rejsningsproblemer, nedsat sexlyst, og det er en meget normal bivirkning på psykofarmaka, at man har nedsat sexlyst, eller man ikke kan få noget at stå, hvis man er mand. Ikke almindelige bivirkninger fra 0,1 til 1%. Langsom puls, påvirkning af EKG, blodpropper, mangel på hvide blodlegemer, giver tendens til infektion, udvikling af bryster hos mænd, forstørrede bryster, mælkeflåd, overfølsomhed over for lys, hårtab, ufrivillig vandladning, inkontinens, manglende vandladning, udebliven menstruation. Så står det her, for en del bivirkninger har det ikke været muligt at bestemme hyppigheden. Det gælder blandt andet nedbrydning af muskelvæv, øget tendens til blødning på grund af fald i antallet af blodlegemer, betændelse i bugspytkirtlen, leverbetændelse, sukkersyge eller forværring af sukkersyge, lav legemstemperatur, allergiske reaktioner, kramper, langvarig smertefuld erektion, hjerterytmesforstyrrelser og pludselig død. Zyprexa. Og hvor mange får Zyprexa? I yderste sjældne tilfælde forekommer psolint malignt neuroleptika syndrom. En alvorlig tilstand med feber, bevidsthedssløring og flere af de ovennævnte bivirkninger. Denne tilstand kræver øjeblikkelig lægehjælp. Ved behandling med midler mod psykoser er set særlige forstyrrelser af hjerterytmen, QTC-forlængelse, som en enkelte tilfælde kan føre til pludselig død. Det er meget sikkert det medicin, hva'? Hvorfor fortæller psykiater der ikke også noget omkring det her, når det er, at man får ordineret de her piller her? Og så står der her, bør ikke anvendes, hvis man har risiko for at udvikle grøn stær. Smeltetabletterne indeholder aspartam, der omdannes til phenolin i organismen. Det må derfor ikke anvendes ved følingssygdomme. Enzymdefekt, der bevirker, at phenolin ikke kan nedbrydes. Aspartam, det er sødemiddel, der er sødere 180 gange mere end sukker, og det omdannes til træsprit og formaldehyd ved 30 grader. Din krop er 37 grader, og det kan føre til død, gigt, kræft, astma, mange andre sygdomme, 92 bivirkninger, og det gør rigtig mange folk syge, så smeltetabletterne, aspartam i Zyprexa. Det står der ekstra her ved Zyprexa. Særlige advarsler. Midlet skal anvendes med forsigtighed til ældre ved Parkinsons sygdom, og hvis man har tendens til kramper eller har dårligt fungerende lever. Hos ældre personer med demens er der en øget risiko for at få hjerneblødning og blodprop i hjernen. Der kan være risiko for stærkt forhøjet niveau af sukker i blodet. Hvis man er sukkersyg eller risiko for at udvikle sukkersyge,
skal man løbende til kontrol hos lægen. Alkohol forstærker midlets sløvende virkning. Rygning kan nedsætte effekten af middel. Hvad står der ellers fra den her minmedicin.dk? Blodpropper kan ses ved behandling med antipsykotika. Man skal være ekstra opmærksom, hvis man har forhøjet risiko for at få blodpropper. Antipsykotika kan også påvirke kroppens evne til at regulere temperaturen. Man skal derfor være forsigtig, hvis man f.eks. udsættes for stærk varmepåvirkning eller dyrker kraftig motion. Og i nogle tilfælde kan antipsykotika øge mængden af hormonet prolaktin, som betydning for udvikling af brystkræft, hvis man er i behandling for brystkræft. Skal midlet anvendes med forsigtighed. Og så står der noget med, at det er vigtigt at informere lægen om alle de lægemidler, du tager. Fluvoxamin, middel mod depression, øger virkningen af Zyprexa. Carbamazepin, epilepsimedicin kan nedsætte virkningen af Zyprexa. Og forsigtighed ved brug af andre lægemidler, der kan forstyrre hjerterytmen, f.eks. metadon, visse antibiotika, visse midler mod depression, samt visse midler mod hjerterytmeforstyrrelser. Og Zyprexa forstærker den søvndøsende effekt af beroligende midler, sovemidler, smertestillende midler og antihistaminer. Og man har 3 måneders karantæne, for at man ikke må give blod til andre, så blive bloddonor. Lidt sindssygt alligevel også. Virkning af Zyprexa virker ved at ændre aktiviteten af flere signalstoffer i hjernens overførsel af nerveimpulser i hjernen hæmmes. Middel har således en beroligende og antipsykotisk virkning uden at virke helbredende, fortæller psykiateren, der er det. Gør det. De giver altid patienterne skylden for, at det er dem selv, der gør dem syge, men når det faktisk er medicinen. Det er fandme ikke i orden. Ja, det var så omkring Zyprexa, psykiatrisk medicin, fra minmedicin.dk. Så del den her video her, og kom gerne med en kommentar under videoen her, hvis det er, du ønsker at dele dine erfaringer omkring Zyprexa, eller hvad du har oplevet i psykiatrien omkring de her piller her, eller om psykiateren har oplyst om de her bivirkninger, hvis det er. Ellers så bed altid om bivirkningsliste og hvad der er i medicinen, hvis det er, du får ordineret med medicin. Men jeg synes, I skal holde jer langt væk fra det. Så det var den næste video, jeg lavede her. Næste gang bliver det noget andet. Måske bliver det om noget andet slags medicin, måske noget ADHD-medicin, f.eks. Ritalin eller Stratea. Så men have det godt, og undgå psykiatrien, og undgå de her lortepiller. Ha' det godt. Hej hej.